Det er en af de helt store sandstorme, som lige nu raser på Mars. Den dækker en fjerdedel af planeten. Det svarer til et område på ca. 36,2 millioner kvadratkilometer. Og midt i den store storm står en lille robotbil. Det er NASA's gamle Opportunity rover, som det amerikanske rumagentur opsendte i 2004. Men i weekenden, da stormen begyndte, mistede det amerikanske rumagentur kontakten med den 15 år gamle robot. Op i starter-ur-robotten har startet et nødsystem og lukket sig selv ned, fordi dets solpaneler ikke kan få nok sollys til at holde alle systemer kørende. Ifølge planen bør Opportunity roveren, der hos NASA har fået øgenavnet Oppi, nu have startet et ur, som med faste mellemrum vækker robotten for at se, om vejret er blevet bedre. Læs også, intelligente robotbier skal udforske Mars og forhåbentlig vågner den igen. Men holdet hos NASA, der sidder i kontrolcentret og styrer projektet med Opportunity, er ængstelige. For efter 15 år har de nærmest udviklet følelser for den lille robot. Stærke følelser til robotten, det er bekymrende. Hele holdet har udviklet tætte bånd til roveren, siger John Callas fra NASA's Jet Propulsion Laboratory på et pressemøde onsdag i USA. Vi har et antropomorfisk bånd med roveren. Vi har en stærkt følelsesmæssig forbindelse. En analogi kan være, at det er som at have et familiemedlem på hospitalet. Lægerne siger, at du bare skal give det tid, og så skal hun nok vågne igen. Men hvis det er din 97-årige bedstemor, så vil du være bekymret, siger John Callas. Læs også, vi vil sende mennesker til Mars, men hvad i alverden skal de leve af? Robotten er kun designet til at fungere i 90 dage. Det var den forventede arbejdstid, da den landede på Mars i januar 2004. Men Oppi fungerer stadig, så nogenlunde. Robotbilen kan godt nok kun køre i bakgear. Og der er metaltræthed i den arm, som placerer instrumenter på overfladen af Mars. Skulle undersøge i dag ifølge NASA's Jet Propulsion Laboratory er det den værste storm, som de har oplevet, mens Oppi har kørt rundt på Mars. Robotten har allerede sendt bunker af videnskabelige opdagelser tilbage til Jorden. For eksempel beviser for, at der har været flydende vand på Mars. Læs også, tidslinje, her er de nuværende, og næste 20 års Mars-mission. Når da stormen kom, var den i gang med at undersøge forholdene i en dal om, hvorvidt den var formet af vand eller erosion fra vind. NASA har også en anden robotbil, Curiosity, på Mars. Men den står på den anden side af planeten og er endnu ikke ramt af sandstormen. Samtidig er den ikke afhængig af solen, da den kører på atomkraft.